Apple har udsendt en ny stor opdatering til iPhone og iPad. Den hedder iOS 7. Du skal være opmærksom på, at der er forskelle på, hvilke af de nye funktioner, der er tilgængelige på de forskellige Apple-enheder. Har du for eksempel en ældre iPad eller en ældre iPhone, det kunne være en iPhone 4 eller 4S, så vil der være færre af de nye funktioner tilgængelige på din lidt ældre iPhone i forhold til for eksempel en iPhone 5. Men når du nu har fået installeret iOS 7, så lad os se på, hvad det egentlig kan. Jeg har samlet 10 tips. Vi starter med Spotlight Search, iPhone-søgningen, der har holdt flyttedag. Tidligere lå den helt ude til venstre, som det sidste skærmbillede, men det gør den ikke længere. Den har holdt flyttedag. Nu kommer den frem ved, at du trækker midt i skærmbilledet i nedadgående retning. Og vupti, her kan du søge efter for eksempel applikationer på din telefon. Du kan også kigge i kontakter og søge alle de andre elementer, der ligger på telefonen. Du bestemmer, hvilke elementer du søger i ved at gå i indstillinger og herunder generelt. Og her har vi så punktet Spotlight-søgning, der fortæller dig, hvilke ting, der bliver søgt efter. Klik på et punkt for at fjerne fluebenet og dermed også fjerne søgningen i det pågældende punkt. Du kan omorganisere rækkefølgen af dine resultater ved at tage fat i f.eks. kontakter her og trække den op eller ned og slippe den der, hvor du gerne vil have, hvorefter at resultater med kontakter vil komme først i din Spotlight-søgning. Noget af det mest omtalte på iOS 7 er nok kontrolcentret i bunden. Det kommer frem ved at trække fra bunden af skærmen op efter, og her kan du så aktivere og deaktivere Bluetooth, flytilstand, Wi-Fi, forstyr ikke og rotation. Du kan også justere lysstyrken og lydstyrken, og her har du adgang til den nye funktion AirDrop. Noget af det mest irriterende i beskedfunktionen på iPhone er manglen på timestamps, altså hvornår en besked er sendt og modtaget. Det står ikke på alle beskeder. Men med iOS 7 kan du se tidspunktet ved at tage en boble og trække fra højre mod venstre, hvorefter at tidspunktet kommer frem ude i den højre kolonne. I iOS 7 er det ikke altid, der er tilbage- og fremknapper her i bunden af skærmen. De forsvinder for eksempel, når du scroller op og ned på en side. Men hvad gør det, når du har mulighed for, når du er inde og læse en nyhedshistorie, og gå tilbage til foregående side, blot ved at trække i skærmbilledet? Funktionen her virker i øvrigt også i sms-beskeder og i mails. Her er vi for eksempel i en sms. Nu kan jeg gå tilbage til beskedoversigten ved at tage i kanten af skærmen og trække mod den højre side. Der er nogen, der har det bedste i hovedet ved at sørge for, at alle deres applikationer på iPhone er lukket hele tiden. Dobbeltklik 2 gange på midterknappen, hvorefter du kan se alle de åbne applikationer. Hvis du vil lukke nogle af dem, er det blot at tage fat i dem og trække dem opad i skærmbilledet, hvorefter de lukkes ned. Kalenderen har fået en ordentlig overhaling. Du kan f.eks. gå her fra månedsvisning til årsvisning ved at klikke på årstallet i det øverste venstre hjørne. Men nogen vil måske savne dagsvisningen, altså listen over begivenheder på en pågældende dato. Den kommer frem ved at klikke på forstørrelsesglasset her i den højre side. Også maildelen er der sket rigtig meget med. For eksempel kan du her fra oversigten trække i en mail mod venstre. Papirkurv sender mailen her direkte i papirkurven, mens mere giver dig mulighed for direkte fra oversigten at besvare, videresende, sætte flag ved osv. Når du har iOS 7 på din iPhone eller iPad, får du også funktionen AirDrop, hvor du kan flytte filer, f.eks. billeder mellem enhederne. AirDrop er her. Den kan slås til og fra direkte fra kontrolcentret. Alle giver dig mulighed for at modtage AirDrop-beskeder fra alle, du møder på din vej. Det foregår sådan her. Gå ind i f.eks. Fotos, tag et foto, du gerne vil dele, og tryk på symbolet her i det venstre nederste hjørne. Hvis der nu var en række forskellige iPhones og iPads i nærheden, så vil de blive vist her under AirDrop, hvorefter man blot kunne klikke på dem for at overføre det valgte billede eller de valgte billeder, hvis du har valgt flere på én gang. Hvis du kigger rigtig godt efter, vil du kunne se, at baggrunden her bevæger sig en lille bitte smule, når jeg bevæger iPhonen. Det ser muligvis meget smart ud, men bruger også en lille bitte smule mere strøm. Hvis du vil slå den funktion fra, så foregår det under indstillinger. Du skal derefter i generelt og ned under tilgængelighed. Og her skal du finde punktet formindsk bevægelse. Når du aktiverer det punkt her, så vil den funktion være slået fra. Tidligere kunne applikationer på iPhone og iPad ikke udføre baggrundsopgaver, i hvert fald ikke ret mange, men der er kommet nye muligheder for det i iOS 7. Det betyder, at der potentielt set kan ligge strømslugende applikationer i baggrunden og hente data. Du kunne fx være vævesigten her i toppen af skærmen. Det kunne også være, at du havde en applikation, der opdaterede nogle nyheder i baggrunden.
via Wi-Fi-forbindelsen. Hvis du vil forhindre de her applikationer i at ligge og suge strøm ud af din telefon, så skal du gå i Indstillinger, derefter i Generelt, og så det punkt her, der hedder Opdater apps i baggrunden. Her kan du se, hvilke applikationer, der spørger om lov til at hente data, mens de blot ligger i baggrunden. Jeg har for eksempel aktiveret Endomondo og Google Maps og vejrudsigten, men slået for eksempel Clickattaxi og Dropbox fra. Her var så 10 hurtige tips til, hvordan du får mere ud af iOS 7 på din iPhone. Hvis du har tips til systemet, som du gerne vil dele med andre, så benyt kommentarfeltet. Rigtig god fornøjelse.